taler om, at Grækenland står over for en perfekt storm, eller ramt af to meget hårde udfordringer. Man skal helt tilbage til den amerikanske revolution, og finde bedre indhavning. En arbejdsløshed på over 25%, 25-30% over så mange år, og en ungdomsarbejdsløshed på 60%. Det er meget voldsomt. Hands are all twisted, it's pouring at me. I was down by light coming. All I see spoke with a voice that disrupted the sky. She said, walk all over, yeah, it's a bitter shade. I'll wrap you in my arms, ain't no let me sign. Let me sign. Flygtningesituationen er i dag et politiseret emne, som i høj grad omtales i medierne. Medierne danner rammen for diskussion af politik og kultur. Konflikterne i Mellemøsten, blandt andet Syrien, Afghanistan og Irak, har skabt massiv flygtningestrøm til nærområder og Europa, hvor situationen i mange lande er kaotisk. Flygtningesituationen har påvirket forholdet mellem Grækenland og EU og ført til et sammenbrud af Dublin-forordningen om første EU-modtagerland. Grækenlands i forvejen dybe økonomiske krise har sat landet ude af stand til at håndtere de mange flygtninge og migranter. Faros er en dansk flygtningehjælpsorganisation, der tager hånd om uledsagede flygtninge i Athen. Ordet Faros er græsk og betyder fyrtårn. Navnet er givet, fordi de ønsker at være et lys og håb for disse flygtninge og vejlede dem. Men lad os starte lidt mere sådan det overordnede. Det er lidt tallene, og de tal, som er mest spændende at kigge på, det er måske, hvad der skete mellem 14 og 15. Det er dem, som kom. Jeg har skrevet The Migration to and Through Greece. Det er jo både dem, som er kommet hertil, men det er også dem, som er passeret igennem. Langt de fleste passerede lige igennem. De kom til øerne, så var de der et stykke tid, så kom de her til Piraeus, til havnebyen hernede. Så var de mange, der kom forbi Athen, altså selve centrum her. Men for eksempel alle syrerne, de tog næsten direkte op til grænsen, til den nordlige grænse til Makedonien, og så videre gennem Balkan op til Østrig, og så Tyskland, som var deres store mål. Og så Tyskland, måske Sverige, nogle også Danmark, og så videre, så videre. Så havde vi balladen, altså så havde vi de der rigtig mange mennesker, som lige pludselig stod i Europa. Og så er det lige pludselig, at det vender. Vi har været vant til nu, at det var transit. Vi havde drengene her, de kom, vi fandt dem på de nærliggende pladser og sagde, vil du med tilbage her, have et måltid mad, kan vi gøre noget for dig, kan vi give dig en lille, vi har nogle små poser med nogle forskellige ting i, sådan fornødenheder, rene underbukser, strømper og forskellige fornødenheder, de kan bruge på rejsen. De fleste af dem, de var forsvundet samme dag eller næste dag, de skulle bare videre. Der stod bare Tyskland i øjnene på dem. Jeg skal bare væk, så længe grænsen er åben, så skal jeg bare til Europa. Og det var det var det, der skete indtil for ganske nylig. Og lige pludselig så lukkede de grænsen. Så var det kun afghanerne og syrerne og iranerne kunne ikke komme videre. Irakerne kunne stadigvæk op. Men det var så indtil sidste uge, hvor det så lige pludselig blev lukket for det hele. Det vil sige, at vi har en stor gruppe af mennesker, som er kommet ind de sidste måneder, som er allerede her i Grækenland, og som ikke kan komme videre, og som ikke kan komme tilbage. Så de er strandet her. Så nu står Grækenland virkelig med et stort problem. I er selvfølgelig klar over også, at vi har en stor, kæmpe økonomisk krise, som har været her nu i 5-6 år, som gør,
at samfundet som sådan er ved at falde fra hinanden. Det kombineret med, at vi nu har så mange mennesker, som vi også skal tage os af, flygtninge, det gør, at situationen hernede i øjeblikket er meget intens. Jeg synes jo godt, at Grækenland kunne kombinere den økonomiske krise med flygtningekrisen. Og i stedet for at se flygtningekrisen som et problem, så kunne man måske godt se det som en mulighed. Og sige, jamen okay, hvis nu er vi der, hvor vi er geografisk. Det kan godt være, at vi har fucket lidt op det der økonomiske, og vi er lidt på røven. Men det der, vi er geografisk her, vi har de ydre grænser, det er jo ikke vores skyld. Men altså, vi kan godt tage en del af problemet her, og tage os af de der flygtninge. Hvis der også bliver gjort noget på det økonomiske område, der kommer nogle midler ind, måske gælden bliver nedskrevet lidt, at man får det lidt bedre. Fordi hernede, der er det vi har behov for, det er bare en lille smule lys for enden af tunnelen, at der er lidt vækst, at der begynder at komme lidt arbejde, at folk kan begynde at se, at jeg kan betale min gæld, jeg kan betale min husleje, jeg kan betale min elektricitet. That smile on your face makes it easy. It's a very special thing because the refugees are many. They come many in our country every day, and we can't provide for them. We can't provide even for the homeless of our country. So I think that affects a little bit us and our way of life because we see everyday refugees in every places we go, and it's a little bit sad, depressing. Yes. There are people that are a little bit upset about the refugees, and they got angry many times. But there are a few. The majority is they agree. They agree with. May I start and he will continue. So, from my point of view, Greece have made a big effort for the refugees, and they provide for them some facilities that are very special. There is facilities for them, and they provide for them every day. So I don't think that they could make something more. On the other side, there are also the Europeans that have to open their borders. So now Greece is like the hotspot of Europe. So this is a little bit upsetting. I believe it's not right because the refugees have more Rights. have more rights than the homeless people, and I believe it's better to close the borders because there are too many refugees in this country. So. Okay, so you believe that it's more important to help like the Greek people first and then the refugees? Yes, Yeah. exactly. Mens grækerne ryger i større og større krise, sidder resten af EU-landene og ser passivt til, mens grænselandet tvinges ud i ekstremer, hvilket skaber plads til partier som Gylden Daggry og Syriza. Samtidig bliver flere og flere flygtninge tvunget mod Europa i håb om et liv. Men hvem står med ansvaret for at løse flygtningekrisen? EU, Grækenland eller måske FN?
Ain't too many of us gonna have. Da vi forlader Grækenlands hovedstad Athen, står det klart for os, at det er langt fra nemt at finde en løsning på problemerne i Grækenland. The girl with the tattoo. Yeah. Oh yeah, I knew. The girl with the tattoo. I used to know.